Nu skal vi to bare lige sidde her og vågne lidt, ikke? Mor, er I sure på Lukas? Nu sidder vi bare her lidt, skat, ikke? Han har ikke gjort noget. Det var bare mig, der sagde noget dumt noget. Og nu er alle i børnehaven også begyndt at tale om det. De siger alt muligt. Clara. Lille skat. Det er lidt svært at forstå, men måske er det sådan her, at dit hoved vil helst ikke huske, hvad der er sket, fordi det ikke er særlig rart at tænke på, men Clara, det er sket. Og derfor er det så godt, du har fortalt os det, ikke? Ikke, skat? Kom. Skal vi smage klejnerne?